Hej Sebastian. Hvor skal vi ud og køre nu? Hvor skal vi ud og køre? Ej, den rigtige. Så jeg venter på en båd, så vi kan sejle rundt om den sø, der er der. Og det der, det skulle være diamanten. Hvad er det her? Hvad er det her? Diamanten. Jeg kan ikke huske noget. Ej, det er fint. Og vi venter på den båd, og her der er 4 klasser til Sebastian. Ja. Jeg er ikke en del af klassen. Og Martine sidder ved siden af. Spiser. Det er bare, at vi ikke er en del af nogen klasser. Det er jeg da ikke. Og her er altså 4 klasser. Og Sebastian. Og Martine. Sebastian, ja. Jeg sagde plus. Nå. Der er nogen, der løber. Nå. Ja. Tager vi senere igen.